Og vi er næste rytter på banen, som er start nummer 10, Freja Johansen på Elina DS. Start nummer 11, Fiona Linnea Bakgansmo på Molle Malone må gerne komme med på banen og holde klar. Og start nummer 12, Andreas Kønnemann på AK's Color Line bliver så klar på opvarmningen.